Her i uge 7 vil jeg sige noget om sukker, for de fleste menneskers liv er ret styret af sukker. Er du en lille smule trist eller et eller andet, så er der mange, der tyr til at spise noget med sukker. Vi ser det nærmest på film i fjernsynet, at er der en, der er lidt deprimeret, så sidder vedkommende og spiser sådan en halv liter is eller mere. Så tidligt som muligt i dit liv, du kan få kontrol over sukker, så prøv at gøre det, eller få et afslappet forhold til det, fordi der er også nogen, der tror, så må man slet ikke få sukker. Og jeg ved, der er nogen, der er meget følsomme over for sukker derude, som måske har godt af slet ikke at få sukker. Men hvis vi andre bare kunne minimere det, så tror jeg, at det hele vil gå meget finere. Der er også ting, du kan bruge i stedet for sukker til at søde med. For eksempel kan du lægge dadler i blød i lidt vand natten over og blende dem. Så har du ligesom sådan en masse, du kan bruge i stedet for sukker, hvis du bager eller et eller andet. Det kunne du prøve at eksperimentere med. Nogle, der reagerer meget voldsomt på almindelig sukker, de kan bedre tåle palmesukker. Og sådan må du prøve dig frem. Jeg har i hvert fald tænkt sådan, at hvis jeg har lyst til noget kage eller et eller andet, så er det helt klart bedst med noget kage, jeg selv har bagt. Fordi så ved jeg, om der er nogle mærkelige ting i. Jeg synes, de gange jeg har købt noget kage hos bageren eller noget, der er færdiglavet, det smager så mærkeligt kunstigt, synes jeg. Så når jeg endelig gør det, så vil jeg også forkæle mig så meget, at det er noget, jeg selv bager. Jeg ved også godt, der findes en hel masse alternativer til sukker. De er mange gange kemisk fremstillet, selv sådan noget som stevia. Og det er ikke noget, jeg anbefaler. Jeg har selv prøvet mig lidt frem, og jeg synes, det giver en masse buller og ondt i maven. Men der er nogen, der kan med det, og så er der nogle af os andre, der ikke så godt kan med det. En sidste ting, du kan prøve at eksperimentere med, det er ligesom at finde nogle fødevarer, som er søde i sig selv. Og dem kan du måske nogle gange først smage, når du begynder at skære ned på alt sukker generelt. Men det er en sjov udfordring at give sig selv. Jeg fandt for eksempel nogle urteteer, som smagte sødt og dejligt. Altså, der er en, der hedder Cool Mint, som der er rigtig mange, der kender og også godt kan lide. Den har så sød en smag, så man kan nøjes med sådan en kop te, uden at skulle have noget tid. En lille ting, man kan lave, hvor man kan vinde sådan en sejr over sig selv, det er at prøve at lade være med at putte sukker i kaffen, hvis du er en af dem, der putter sukker i kaffen. Og i starten vil det jo smage forkert, og måske endda rigtig dårligt, men sådan efter 14 dages tid, så har du ligesom vendet dig til, at så smager kaffe på den måde. Og når der er gået yderligere noget tid, og du pludselig prøver at putte sukker i din kaffe, så synes du faktisk, det smager helt forfærdeligt, fordi nu er du vendt dig til at drikke kaffe uden sukker. Du kan prøve.